Halløjse, god goddag og velkommen tilbage til Far Cry 2. Vi kom fra at låne den her lastbil og skal levere den hen til en garage for vores kammerat. Så skulle vi smadre den, men vi fik den lige fikset, og nu tager vi den. Låner den, ja. Yes. Og det er ikke engang så langt væk. Perfekt, og det er også en sikker by, når vi kommer derind, så det er endnu mere, det er endnu bedre. Bonus på bonus. Hvor er det tid, jeg skal være? Nå, jeg skal bare gå derind. Eller hvad? Ah! Ja, jeg er med. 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 Jeg kan godt lide, at vi hjælper faktisk den modsatte gruppe nu. Som egentlig, i forhold til den, vi bliver hyret af, så er det faktisk deres fjende, vi hjælper nu. Så ja, yeah. I like it. Okay. Oh. Oh. You got 10 seconds. Move it. Yeah, yeah. Okay, vi hjælper Mick. Lige hop igen. Det var da mission. Det eskalerede ret hurtigt. og vi brug for mission igen. Hvor skal vi indtage? Vi skal tilbage til byen. Okay, det er nemmest at køre hen til bussen. Og så tage den hen til byen. Ja. Godt forklaret, Kevin. I know. Har vi et eller andet køretøj her omkring? Godt. Og så kan vi også lige tage en til våbenforretning. Så det er en bonus. Ja, jeg tror lige vi hjælper dem, men ja, min fejl. Ja, ikke støtter os, hvis jeg tænker over det, men hvad kan man gøre? Hvad kan man gøre? Jeg kan godt forstå, at vores ryg, det bliver forøget, så jeg håber, det er positivt. Åh, nej. Åh, nej. Nej. Ud.
4. Okay, vi løber herfra. Ja, det kunne gå. Det kunne have gået meget bedre, men det er, lad os ikke snakke om det. Okay. Jeg vil endda have nogle skud af en eller anden form. Og en ny pistol. Sådan der. Og vi tager lige sådan ind igen. Yes. Godt, så skal vi bare hen til bussen. Og der er selvfølgelig ikke noget køretøj. Yay. Nå, vi må gå. Du. Eneste gang, hvor at jeg mangler køretøj, og der ikke er en eller anden fjendtlig bil, der kommer i vej. Hvor er det typisk? Åh, det er sådan en lang vej. Nu håber jeg, at de har missioner for den anden gruppe igen. Men sandsynligvis så er det nok for den gruppe, vi lige arbejder for. Vi får missioner for igen. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, så jeg vil ikke engang give et forsøg. Ja. Nu har vi... Fik vi kun én? Nå, men så er vi nødt til at tage en af de der... Ja, vil de sige missioner, hvad end vi skal kalde det. Ej, ev. Jeg troede, det var sådan til tre gange eller sådan noget. En rådden pille. Det er sgu ikke i orden. Nå, det mindste er det ikke nogen, der er så svære at få ordnet i det mindste, så... Ja. Jeg skal bare lige have taget mig sammen. Og så er det bare til midtbyen. Yes. Badam, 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 bam, bam, badam, badam, badam. Ja. Sådan der. Godt. Skal vi bare ind til byen? Du. Og så skal vi faktisk bare hen til lægens kontor. Jeg mener det er ham. Eller det er ham, der har de medicinmissioner. Det kan jeg da huske. Rådig. Jamen, der er ikke nogen mission for den gule af dem. Kun brødstjernen. Jallo.
Your symptoms are back, are they? I'm sorry, our medicine hasn't come in. There's a phone car shop 1 kilometer to the east of Port Seleo. Your map will show you the place. I have an associate there who will help you. I ask only that you help us. Okay, Ori. I have a source of transit that must reach him. Bring this to him and he'll help with your medicine. The militias have attacked the area. Appreciate caution and good luck. Godt, ind i bilen og derhen. Stort set den samme vej tilbage. Da, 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 da. Vi skal have noget medicin. Det skal vi nemlig have, for så dør vi ikke. Hvis vi ikke får det, så dør vi en grusom død. Og det vil ikke være særlig sjovt, fordi så skal vi gå tilbage til checkpoint. Ej, jeg ved faktisk ikke engang, hvad der sker, om man rører bare hen til lægen. Det kunne sagtens være. Jeg tror, at vi bare følger... vi følger ikke togskinnen, det vil være... Det vil være det vil i hvert fald være den forkerte vej. Så vi skal dreje ned og herhen. Ja. Wow, høfligt. Prøver altid at skyde mig. Det synes jeg ikke er særlig sødt. Jeg er faktisk ved at være lidt pisse træt af det, men det er en anden side af sagen. Og vi har et checkpoint. Lad mig lige få ordnet det. Hvad sker der? Okay, to skudene skulle da have ramt. Ja, okay. Hvor er han? Ja. Jeg tror, det var det for jer, indtil videre. Det er godt med dig. Okay, så er vi der stort set. Jeg kan da høre dem. Utroligt. De gør det samme nummer alle sammen. Godt. Åh, det var ikke done. I was watching you. Most impressive. Tak. We heard you were coming. I have a family waiting in back for you. They have what you're looking for. Yes, yes, come. I knew you were coming to save us. We have all the pills you need. You have our travel papers? Godt, lad mig med flippe. Åh, du flipper ud. Hvorfor? Hvad? De flipper alle sammen ud. Kan vi stoppe? Der går. Det er hver gang. Hver eneste gang. Jamen, så skal vi bare... Vi skal bare tilbage. Vi skal bare tilbage. Ja, det gider vi ikke, det der.
Ja. Fikser vi altså lige den her igen? Ah, vi har faktisk ikke fikset den her, så det kan jeg ikke engang sige. Okay. Okay. Så kan vi komme videre. Lige over broen her. Jeg er faktisk bare den samme vej tilbage igen. Ja. Og så bare lige ned her, og så kommer vi hen til en gruppe mere af dem. Af den her lille checkpoint. Og så er vi stort set ved byen, så vi kan fortsætte vores mission. Ja, jeg kører bare. Tak skal du have. Så tager jeg bare den. Skulle han da ikke have tænkt på, men altså, det var da sødt af ham. Ja. Fem, og så... Bum. Godt. Så over broen. Åh ja, den har jeg fuldstændig glemt, den her gruppe. Helt ærligt. Stop. Helen da. Nå. Jeg ville godt, jeg lavede en checkpoint lidt før. Ja. Så skete det igen. Så, ja. Spil crashet igen. Ja. Fedt. Okay. Jeg kan ikke huske, hvor vi kom fra. Der er nogen, der døde der. Ja, pas. Okay. Nu skal jeg lige huske, hvor fint... Nå, det var brun. Ja. Nu prøver vi lige igen, uden at dø. Den her gang... generelt, så synes jeg ikke, at spillet Crash er den fedeste del. Jeg ved ikke engang, hvor I er på vej hen. Men okay. Så er der bare bilen her. De gider ikke være med til den kamp. Det kan jeg egentlig godt forstå, altså. Synes vi har gjort det en del gange nu. Med det samme resultat, ish. Oh. Det er den her vej, Kevin. Ja, det vidste jeg da godt. Ja. Okay. Så har vi gjort den præstemission. Nej, ja, det er ikke engang en præstemission, det er en læge, vi faktisk gjorde det for, men... hips-haps. Medicinmission. Jeg synes bare, præstemission... Medicin? Mission lød bare bedre. Ja. Godt. Så er vi tilbage, og... Quick save. Så kører vi lige herhen. Okay, og vi kan lige så godt gå ind og... Ja,
Er I okay alle sammen? Hvorfor er der så mange døde lige det her? Ja. You know the drill, no weapons. Ja, ja. Godt. Så gemmer vi lige her. Og så tænker jeg ligesom, at jeg afslutter videoen her. Så jeg håber, du fandt videoen underholdende. Ud af det, så håber du har en fantastisk dag. Og ja, det er egentlig alt, hvad jeg har at sige. Så farvel.